The Voice 16 sammen med SB12, Burger King og Pepsi Max. Joey, velkommen til Voice 16. Tak. Er du klar for i aften? Yes. Det er femte gang, du skal optræde. Er det det? Ja. Wow. Det er mange gange. Et par gange. Ja. Jamen, har det været fedt alle de andre gange, du har? Jamen, det har altså været fedt. Og det har ligesom også været i niveau, og så man vokset i branchen og startet stille og roligt med et par sænker, og får man lov til at komme igen efter et 10-års jubilæum. Det er jo det, jeg er taknemmelig og ydmyg for at få lov til at være. Det er fandme også sejt. Men du har jo også en af sommerens helt store hits, smukke sponsenter. Det er jo selv værd. Synes du ikke, at de der søde teenagepiger også ser rimelig godt ud på en lørdag? Jo, dejligt. Ja, Hvad kan vi glæde os til i aften? Vil du afsløre noget om showet? Jamen, jeg har fået lov til ikke kun at spille et, to eller tre, men fire numre. Og vi har en lidt sjov intro, som vi skød i går, og vi har en lidt sjov entré på scenen med, ja, med noget rekvisit, som der ikke lige har været herinde før. Så skrue lidt historie. Og fedt. Det glæder vi os fandme musik til. Ja. Fedt, mand. Tak, fordi du gør at snakke med os. Ja, lige måde. Vi ses, og god fornøjelse. The Voice. The Voice 16 sammen med SB12, Burger King og Pepsi Max.